velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Jeg vil reagere til den nye teaser-trailer til Stranger Things. Den hedder Welcome to California, og jeg er så spændt. Håber, den bliver god, og der kommer nogle mere detaljer om det den her gang. Vi har fået så meget indtil videre, hopper i live og alt muligt. Håber, vi finder ud af, hvad Elve laver i den her trailer, hvad hun laver. Det er jeg så spændt på at finde ud af. Jeg håber, om hun får sine kræfter tilbage. Det håber jeg virkelig, hun gør. Seriøst. Vi har brug for, at hun får sine kræfter tilbage. Det har vi seriøst. Men hvem har man ikke brug for det? Udover Mindflayeren, men det er også det eneste. Lad os komme i gang. Dear Mike, today is day 185. Ooh, yeah. I think I have finally adapted. Hvor skal vi hen nu? I even like school now. Åh, hun går virkelig i skole. Sådan! I have made lots of friends. Even so, I am ready for spring break. Mostly because I get to see you. Ja, det er ret tydeligt. Hvorfor? We will have the best spring break ever. Best one ever. Hvad sker der nu? Wow. Nej, den kommer i foråret. Jeg kan ikke vente til foråret kommer næste år. Så fedt, så fedt, så fedt! Det er rart at se, at Elve hun er blevet til en almindelig pige og går i skole og kan få sig et normalt liv. Hun bliver nok også drillet lidt, men det er normalt for børn, der går i skole. Jeg synes, den trailer var mere rolig, og samtidig også, den blev uhyggelig til sidst med den samme melodi gennem det hele. Sådan lidt den casual-agtige sang. Og det var rimelig interessant, når tingene er meget stille og roligt, almindeligt, og så spooky, så spændes, og samtidig bare stille og roligt igen. Jeg kan godt lide det liv, hun har i Californien. Så når det intense sker, så begynder det hele igen. Det glæder mig til at se. Ha' det godt alle sammen. Vi ses i min næste video. Hej!